Velkommen til Silkeborg Efterskole. Jeg hedder Josefine. Og jeg hedder Magnus. Vi vil vise dig rundt lidt på vores efterskole. Kom med. Det er her, vi spiser god mad flere gange om dagen. Vi er 108 elever her på Silkeborg Efterskole, og vi mødes også til fælles forsamlinger. Så for eksempel sang, foredrag og andre hyggelige sager. Her kan du se, hvilke linjer du kan vælge mellem her på skolen. Fitness og velvære. Fodbold. Idræt. Golf. Håndbold. Og selvfølgelig kajaklinjen. Dem kan du læse mere om på vores hjemmeside. Her har vi så poolrummet. Der er altid nogen, der er klar på et spil, eller bare hænge ud sammen med os. Det her, det er vores bedste rum. FIFA, det er guldringen, og jeg er selvfølgelig den bedste. Her er et af vores mange klasselokaler. I mange af timerne er der 2 lærere. Derfor er det ifølge mig i hvert fald nemmere at udvikle sig både fagligt og få hjælp. Du kan gå i både 9. og 10. klasse, men uanset hvad, er du sikker på at få en af Danmarks bedste lærere. På Silkeborg Efterskole bor vi 2 eller 3 på hvert værelse. Her mødes vi på kryds og tværs, hygger, slapper af eller bare laver lektier sammen. Ja, okay. Det er fordi, at hun har gået her på skolen. Så hun... Ej. Hun har gået her på skolen. Her har vi kost og sundhed-lokalet. Det er her, vi eksperimenterer med forskellige slags mad og hvad der er sundt og usundt. Kom med en tur op på første sal. Her kan du spille spil, spille bordtennis eller bare slappe af i sofaen. Og hvis du godt kan lide fodbold, så kan du se Champions League på storskærm. Når man kommer sav, kammerater! Velkommen til Wii-rummet. Her kan du hygge med dine venner i din fritid og tage for eksempel et spil Mario Kart. Her er et af vores klasselokaler. Hvis du er her i weekenden, er der mulighed for at se en god film sammen med gutterne. Velkommen til vores skolekøkken. Alle skal i køkkenet nogle gange om året. Det er lidt hårdt, men også mega hyggeligt og lærerigt. Det var et lille indblik i, hvad vi laver indendørs på Silkeborg Efterskole. Hvis I gerne vil vide mere om, hvad vi laver udendørs her på Silkeborg Efterskole, kan I gå ind på vores Facebook eller vores hjemmeside. Det var så rundturen. Tak for besøget. Vi ses.